Når vi relaterer med hinanden, så opstår de der ting. Og så er det så, at vi skal deale med dem selv. Hvordan kan vi holde af det, der kommer frem? Og det er altså en svær rejse, for det er der ingen af os, der har lært, vel? Vel, vi har lært at nedgøre dem, eller at gøre dem forkert, eller... Altså, hvordan holder vi af de svære følelser, vi har? Det tror jeg, det handler om her på jorden. At tage ejerskab af vores følelser. Det er det, alle problemer er. Og så også opdage, at alt det, vi har til fælles, os mennesker, det er vi uperfekte. Det er ikke, at vi render rundt og lader som om, at vi er perfekte. Det har vi jo blevet opdraget til at leve i den tro på, at vi skal beholde maskerne på og bruge energi på at få andre mennesker til at tro, at vi er lykkelige. Kan jeg bedrage andre folk til at tro, I hvor er jeg dygtige og se min perfekte hæk. Se hvordan vi kan klippe hæk på det rette tidspunkt, der hvor jeg bor, ikke? Eller at vi altid lige sørger for, at det ser godt ud der, og en lille arrangement ude på vejen, så det ser hyggeligt ud, eller ikke, der er lidt lys og lidt hyggeligt lys i vinduet, ikke, hvor de hygger sig derinde der, ikke? Er det damp på ruden, ikke? Der er røg op ad skorstenen, ej, det er så hyggeligt, missioner, og jeg tænker, er det altså de ved ikke, hvad vi laver, de lige så godt kun skændes, ikke også, eller? Altså alt det der facade, vi kører, ikke, at vi gør så meget ud af vores facade og vores form og vores for at bedrage verden, og vi vil bedrages hele tiden, ikke? Og vi hører med på den, og vi vil ikke være den alder, vi er. Vi vil ikke have de rynker, der hører til os. Og, altså hele det der med, at vi tror, at vi skal være perfekte, det er så meget på den forkerte vej. Så kan man sgu godt blive syg, når vi er på den totalt forkerte vej. Fordi det alle mennesker har til fælles, det er, at vi er uperfekte. Og når vi begynder at dele vores uperfekthed med hinanden og dele... Ej, prøv at høre, i går, der havde jeg arrangeret med mig selv, jeg skulle lige ud og løbe den der 100 meter løb. Det har man ikke. Hvad har man på løb? Man har Ironman. Det har man intet mindre end Ironman. Og kvinder også, de vandt mig også begyndt at køre Ironman, ikke? Altså, for at få den medalje, eller få den anerkendelse, eller... Fanden er det kommet i stand til Ironman? Ja, det er